Der er modne pærer, der er gule æbler, der er kanelkage. Der er virkelig noget modenhed på det her. Fersken, faktisk sådan noget dåsefersken. Det er blevet februar måned i Champagnekælderens Champagneklub. Og det handler om denne her fætter, som er altså et nyt bekendtskab for mig i hvert fald. Det er Rémy Le Gueux Mercier. Nemt at udtale os, og det er dejligt. Og hvor vi jo havde en hvid januar, så har vi en kulsort februar. Eller hvad man siger. Det er i hvert fald en Blanc de Noir, vi skal kaste os ud i her. Det er 65% Meunier, det er 35% Pinot Noir, det er fra Vallée de la Marne. Vi har 3 gram dosage, så det er sådan en ekstra brut sag. Og det er en moderne producent, som virkelig går op i terroir. Minimal intervention, ingen klaring og filtrering. Så det er ret spændende at se, hvad det kan. Og oven i købet, ikke? Så er han så moderne, at han har skrevet sit Instagram-handle på bagsiden af etiketten, har jeg lige lagt mærke til. Det er første gang, jeg har set det. Men there's a first time for everything. Hvis I vil se, hvordan det smager, så kan I følge med i videoen, der kommer lige om et par dage. Vi ses.